For Skanderborg Kommune, hvor borgmester Jørgen Gaarde om få minutter fremlægger en redegørelse omkring overfaldet på en 16-årig dreng med afghanske rødder. Det sker på et pressemøde kl. 11. Velkommen til denne udsendelse på DR2 og DR.dk. Hvorfor er det egentlig, at en kommune og skolen, Mølleskolen, er jo også med til det her, fremlægger en redegørelse omkring sådan en episode? Det er jo også usædvanligt. Normalt, når der foregår håndgemæng, endda uden for skolens åbningstid, det her, det er jo sket om aftenen, så er det jo ikke noget, der er skolen vedkommende. Men det handler jo også om, at det her... Og vi venter selvfølgelig på det her pressemøde, som skulle starte kl. 11, altså om 3 minutters tid. Men du siger, Trine Maria, at det er begrænset, hvad der kan komme frem af oplysninger. Kan der komme nogen konflikt med politiets efterforskning og så de oplysninger, der kommer frem nu? Jeg tror, den handler rigtig meget om, hvad der er sket. Og det var altså skolelederen fra Mølleskolen i Ry, Alma Andersen, der sagde ord her. Men det var alt for os her på DR2 og DR.dk. Der er naturligvis meget mere om sagen fra Skanderborg og dagens pressemøde i radioaviserne DR2 Dagen og på DR.dk. Og her er det altså billederne fra det pressemøde, der fandt sted tidligere på dagen. Men vi runder af her og siger tak for nu og på gensyn.